Hej Maria, tak for din mail. Du skriver, at du har en 11 år gammel perser, som er meget tynd, og du spørger, om der er nogle kosttilskud, som du kan give. Jeg vil sige, for det første, når vi snakker om ældre katte, som er tynde eller som taber sig, så tænker jeg allerførst på medicinske sygdomme. Og det vil sige, at det hjælper faktisk ikke vældig meget at give en masse kosttilskud eller ekstra nærende kost. Fordi hvis der er en sygdom involveret, så forlænger du tiden indtil diagnosen bliver stillet og gør muligvis behandlingen enten mere kompliceret eller måske frem helt umuligt. Så når vi snakker om katte, der er ældre, og det er lige så snart, at de er over en 8 år eller sådan noget, så vil jeg helt klart anbefale dig at kontakte en dyrlæge, før du begynder at eksperimentere med særlig kost det er en perser, og de har det jo med at være små og af natur, og det er ikke, det er ikke være den største race, og derfor kan det være almindeligt for din, for din kat, men hvis den er mindre eller blevet mindre eller taber sig, selvom at hun spiser godt måske, så vil jeg være meget forsigtig. Og det er blandt andet ubalance i stofskiftet, altså hormonelle sygdomme, infektionssygdomme, nyreproblemer, og der er nogle ret alvorlige sygdomme der, som øh, skal håndteres tidligt. Hvis en dyrlæge og eventuelt en blodprøve i fællesskab ligesom kan blive enige om, at din kat ikke fejler noget, så kan man i en kort periode godt give sådan noget øh, critical care, noget, noget særligt kost, som vi bruger til nogle af vores intensive medicinske patienter. Det er fyldt med energi, og det svarer til sådan en energidrik slags for katte. Man kan også bruge. Øh, man kan også bruge killingefoder, men vi ved, og vi ved, at katte lige så snart, at de krydser omkring 10-12 år, så har de brug for mere energi, end de havde tidligere. Og de har også brug for proteiner og kosttilskud af en meget høj kvalitet. Så det er under alle omstændigheder vigtigt, at du finder noget foder af en god kvalitet med noget protein i, som er øh, rigtig godt fordøjeligt. Hvis du selv har et spørgsmål, sidder derude og kigger med, så kan du skrive dem her. Der er links et eller andet sted. Der er også andre videoer, du kan se, og hvis du kan bruge det her svar til noget, så husk at trykke subscribe og eventuelt lige give en tommelfinger op.